Her er en professor. Han er meget begejstret for mudder. Så nu skal vi tage nogle prøver af mudderet nede fra havbunden med denne her specielt indkøbte forskningsinstrument, lavet af en suppeske og et kosteskab. Han har fået en radikal idé. Kan noget så simpelt som mudder, der findes i næsten uendelige mængder i Grønland, bruges til at gøre vores allesammens jordklode mere frugtbar? Folk, som normalt beskæftiger sig med landbrug, vil måske nok tænke, at det ligesom er desværre fuldmånen, der må være en skoleløs, ikke? Så er spørgsmålet, om planterne faktisk vokser bedre, når de får det. Vi er angrebet af snegle især, og alt det er mange dyr. Det kan jo godt være en game changer, at 95% af materialet, det er problematisk, ikke? Ja. Jesus Christ. As far as I can see, there's money thrown out the window. What is this? This is nice. Yes. Det kunne formodentlig godt imponere en kvægbonde, hvis sådan havde en ko, der skulle spise det her græs. Man kunne sagtens forestille sig, at man kunne fordoble afgrødemængden på en jord i troperne. Kan gletsjermelet, som mudder kaldes, være med til at mindske fødevaremangel og sult, og måske også afbøde klimaforandringerne? Det her mel har den fantastiske egenskab, at det reagerer med kuldioxid fra luften, hvis det er varmt nok omkring det. Han ved det ikke, men han har sat sig for at undersøge det. If it looks good now, it's really good. Det er sgu en af dem, der har fået gletsjermel. De er lige lidt større. Og her siger den 7 kilo. Det er helt vildt. Det synes jeg sgu der. Det er jo altså helt ud over en fatteevne, vil jeg sige. Noget af det, som er fantastisk i Grønland, som jeg har lagt mærke til allerede, da jeg var barn, det er jo det, at i Grønland der er geologien synlig. Så Grønland, det er ligesom geologiens slaraffenland. Det er her, at man kan se og forstå alting. Der, hvor jeg fangede sidste gang, det var sådan et sted, hvor elven ikke var mere end 1,5 meter. Det var helt stopfuldt. Hvis du ser rundt på det her fjeldlandskab, det er store uformede dale, og det er jo gletsjeren, som har simpelthen været gletsjermel ude af fjeldet. Og andet, hvor der ikke er fjeld, men er den her dal, det er blevet til sådan et materiale, som ligger et eller andet sted. Det er overalt. Der er et lille lag sand ovenpå her. Så nedenunder, der har vi gletsjermel. Super kvalitet. Der er ikke nogen korn i, der er ikke noget sand. Du kan mærke, at det har sådan en konsistens, ligesom skosværte eller noget i den retning. Ligesom creme eller sådan noget, ikke? De næringsstoffer, som er i det, bliver ikke frigivet, fordi at det er for koldt. Men hvis man flytter til et varmere klima, bliver alle de her meget, meget små mineralkorn opløst. Det vokser til meget fint, det der her, men det er bare klimaet, der gør, det ikke bliver til en ansprog, jo. Jeg skrev faktisk på et tidspunkt til verdens førende agronom, en hedder Sanchez, skrev jeg et brev og sagde, at jeg havde den her fantastiske idé, synes jeg selv. Det her gletsjermel, og ligesom, hvordan vi skulle komme i gang med at teste det. Så det er sådan et meget hyggeligt brev, men det er hovedsætningen i det var, it won't work. Minik Rosings nysgerrighed på gletsjermelet er intakt. For første gang lander adskillige tons tør mudder i København. Det her så det er gennemsnitsgeologi, isen er lavet. Det indeholder en balanceret diæt af alt, hvad der skal til, for at planter kan gro. Og så er det knudret så fint grundstørrelse, at det er tilgængeligt for planterne. Og det er sådan set det, der er så fidusen der, at det så har en komplet sammensætning af næringsstoffer. Så derfor så er det her simpelthen det naturlige svar på, hvad der skal til for at få ting til at gro. Og det er så spørgsmålet, om planterne faktisk vokser bedre, når de får det, eller de alle sammen krasser af, hvis det kan overveje med, eller hvad der nu sker. Ikke? 10 kilo, 50 kroner kilo, det er det, du skal få hjem. Fordi det er staldørs sand.
I Danmark har vi en forestilling om, at Danmark er et rigt og velfungerende land, fordi vi er enormt kloge. Men altså, grunden til, at vi er så rige, det er, at vi er heldige nok til, at vores jord er meget produktiv. For den samme mængde arbejde, man putter ind i at dyrke jorden, der får man så 5 gange så meget igen i Danmark, som man får i trupperne. Hvis du ser på verden, så er det stort set altid sådan, det hænger sammen, at den jord, folk lever på, den bestemmer deres skæbne. Og det er jo selvfølgelig roden til en utrolig masse ulighed i verden. Så det med at kunne gå tilbage til årsagen og så arbejde med jordens kvalitet og få jordens kvalitet op, sådan at den indsats, man giver, så også giver et afkast, det er helt afgørende. Nu ønsker han at undersøge, om planter vokser bedre, hvis jorden tilsættes gletsjermel. Undersøgelsen kan blive afgørende for den videre forskning. Men han har ikke stor forstand på botanik, så han spørger sin professorkollega Andreas de Nergård om hjælp. When Mini called, we thought, okay, he's a geologist. So within the next 10,000 years, this is going to work super well. Just like the Danish soils are really fertile because they were fertilized 10,000 years ago by the glaciers. Jeg vil gerne have, at det kommer med, at jeg har gået og vandet de her planter, mens Clara, hun stod på ski i St. Moritz, eller hvor det var henne. Helt i stuen. Ja. De skulle da alligevel kommet noget efter det her, bare siden... Hvornår kom du hjem? I fredags? Ja. De er da vokset meget siden i fredags. Det her er det første planteforsøg, som jeg laver, og derfor har jeg også sådan en drøm om at bare se, okay, virker det eller virker det ikke? Bliver planterne større, eller bliver de ikke større? Udover det, så er vi interesseret i at se på, hvad er det egentlig for nogle næringsstoffer, som spiller ind, og hvorfor virker det måske? Det går fremad i forhold til at finde ud af, hvad det er, der styrer, at vi ser øget biomasse nogle gange, og forstå, hvad det er for nogle næringsstoffer, som potentielt kan komme fra gletsjermel. Det er klart, ud fra sådan et bredt, hvad skal man kalde det, globalt samfundsmæssigt, eller i hvert fald næringsstofmæssigt perspektiv, så er det jo fosfor, som er den mest interessante, fordi at man kan sige, der er sådan en ressourcebegrænsningsbekymring. Så hvis du stiller dig op og råber, det her det er en virkelig god kaliumkilde, så vil folk sige, det var godt. Hvis vi siger, at det her det er en virkelig god fosforkilde, så vil folk sige, det er fantastisk. Vi kan så se, at det kan noget på fosfor, men det kan rigtig meget på kalium. Det er det næringsstof, som der mangler her, ikke? Så forskellen på den her, det er så den rene effekt af kaliumfrigivelse fra gletsjermelet. Og det giver jo en helt evident vækstforøgelse, ikke? Det kunne formodentlig godt imponere en kvægbonde, som havde en ko, der skulle spise det her græs. These ones are not receiving rock flour, and these ones have rock flour. I didn't know that the potassium effect would be so strong and interesting. We thought 6 weeks in BS trial was an early response. Now we find out, okay, we have 3 weeks. Men når vi kommer med vores potteforsøg her, så vil de alle sammen sige, okay, det ser interessant ud, men vi ved jo også alle sammen, at når man kommer ud i marken, så har planterne masser af plads til rødderne, og så kan de hente mange flere næringsstoffer osv. Og det vil sige, at man har typisk mindre tydelige effekter i marken. But the question is, should we try to do plot trials, field plots? It's right now. If we had to put something in, it's right now. Exactly. So that's, It would be great if we could do it right now. Yeah. Man kan sige, at hvis vi får positive resultater i et markforsøg, så er det virkelig proof of the pudding, ikke? Altså, så har vi noget, hvor vi kan gå til erhvervet på en anden måde og sige, det her det er interessant, ikke? Now, Henrik, go and catch another one. No, he will. Now I will catch a big one. Det her med mudderet, det har ligget sådan lidt, sådan, når man går rundt i sine egne tanker, så har jeg tit gået og tænkt på, at det måtte være ekstremt effektivt til at løse det velkendte problem, at jorden i store dele af verden er ekstremt ufrugtbare, fordi de mangler næringsstoffer. Meget store dele af troperne og subtroperne, der giver jorden måske 20, 30, helt ned til 10% af, hvad den vil gøre i f.eks. Danmark eller Nordamerika. Og det vil sige, at der er et kæmpe potentiale for at forøge det udbytte, man kan få, og vi kan måske endda adressere en del af klimaproblematikken også. Fordi det her mel har den fantastiske egenskab, at det reagerer med kuldioxid fra luften, hvis det er varmt nok omkring det, og trækker dermed CO2 ud af atmosfæren. Det har vi jo alle sammen brug for.
det er jo stadigvæk sådan, at selvom det så har en effekt, kan det jo godt være, at økonomien stadigvæk er imod. Altså det kan stadigvæk absolut ende med en maveplasker, det her. Men jeg bevarer da troen og håbet på, at det nok skal blive en kæmpe succes. Nå, det var bunden. Jeg havde lige håbet, det var en rekordstor fjeldørred. Laboratorieforsøgene på Institut for Plante- og Miljøvidenskab i København fortsætter. Men noget går ikke helt som forventet. Langt den største del af det grønlandske mudder kan måske slet ikke bruges. Vi havde et forsøg, hvor vi testede effekten af at tilføre gletsjermel fra havbunden. Og til vores store overraskelse, så vi, at planterne simpelthen groede dårligere, når vi havde tilført gletsjermel, end når vi ikke tilførte noget gletsjermel. Så nu er jeg gået i gang med at se på, hvorfor at det her gletsjermel, som kommer fra havbunden, kan have en toksisk eller en negativ effekt på planternes vækst. Det er ikke lige det, vi havde håbet at finde. Det er i hvert fald ikke godt, det der. Og vi er nærmest sikre på, at det er salt. Hvad siger Minik til det her? Altså, han ved det ikke. Nej, okay, så han siger ikke noget. Fordi det kan jo godt være en game changer i forhold til, at 95% af materialet, det er altså problematisk, ikke? Ja. Så på den måde er det jo kritisk. Men på den anden side kan det jo godt være, at det bliver skyllet ud. Ja. Og så kan det godt være, at det ikke er noget problem. Så er det så spørgsmålet, hvor længe går der, før det salt eventuelt er fjernet? Jeg ved ikke, hvor meget regnvand der skal til. Jesus Christ, mand. Det er meget positivt, at med en fortynding, så er der faktisk ikke nogen negativ effekt. Det kan jo godt være, at regnvandet kan klare det. Det viser sig, at salten bliver skyllet ud, hvis bare gletsjermelet ligger på land i en kort periode. Projektet er igen på sporet, og forskergruppen rejser nu til Brasilien for at etablere et samarbejde om at afprøve gletsjermel på tropisk jord. Brasilien er et meget, meget stort landbrugsland, så de har virkelig velfungerende landbrugsforskningsinstitutioner. Det er også nogle venlige mennesker og det hele, så på den måde så kunne det ikke være bedre end Brasilien. Wow. Too bad it's not cocaine. We're gonna be rich. Yeah, that's great. So this was pelletized by that process that Minik was telling. It's a small amount of heat. Yeah, and there's no glue, no nothing. It's just sticking together by itself. Oh, that's impressive. This material is very reactive. This is a satellite image of chlorophyll in the ocean. You can see that the North Atlantic is abnormally high. And it's probably due to that glacial material gets dissipated into the ocean. Det er jo virkelig en luksus for os, at Landbrugsforskningsinstitutionen her på Universitetet i São Paulo hører til blandt de 5 bedste i verden. Og i særdeleshed har vi fået nogle oprigtigt interesserede samarbejdspartnere, som gerne vil gå ind i det her, og som er på et meget, meget højt forskningsmæssigt niveau. Maybe we can catch you alone and we can look at the data together. Okay. I would like to see the time trend on this. It's very interesting. Yeah. The lunchtime? Styrken af det samarbejde, vi har hernede, det er, at de kan køre nogle ting i en anden skala, end det er praktisk for os at gøre i København. Så vi har kørt en stribe stykker hernede på sådan en drivhusskala, hvor de har fulgt næringsstoffrigivelsen over længere tid. Og det får vi se i morgen jo. De synes at tage det forholdsvis alvorligt, altså faktisk kunne se noget potentiale i det, og de har selv en interesse i at være med i det her projekt. Det lover rigtig godt for samarbejdet, at begge parter kan se nogle fordele i det, ikke? At de kan se, at der kunne faktisk være potentiel betydning for Brasiliens landbrugssektor, som jo er det absolut den vigtigste sektor i landet, og en af de største landbrugsproducenter i verden er Brasilien.
Der er én ting, som vi er meget skuffet over. Vi fik lovet, at vi skulle se en tukan i løbet af dagen. Det har vi ikke fået at se lige nu. So you shake it with water? Shake it. Then you pour out the water? Yes. Then you put new water, shake it again? Shake it again. Pour out, shake it again. The treatment is, the behavior is similar then. Let's go down and see the others. What is this? What is this? Phosphorus. But you have replicated? You have no Only how error? many? Just one sample? Você duplicou, or? você fez uma vez só e acabou. Você fez duplicata? Yes, triplicate. Triplicate. Woo! This is nice. Yes. When did you get this data? August. Last year? Yeah, last year. You kept it secret? Sorry. You kept it secret for 8 months? It's a surprise. It's my present. It's great. Så siger han så, men i øvrigt har der så lige lavet noget sjovt med at prøve at ekstrahere gletsjermelet. Ryste ud. Han ryster 5 gange i træk, og man får mere i den første rystning, og han måler aluminium, calcium, kalium. Silicium og alle mulige elementer. Altså helt nede i bunden, så var fosfor der. Så viser han simpelthen, at når du vasker 5 gange med citrat, Der steg fosforopløseligheden. for hver ekstraktion, han laver, Alle ekstraktioner. så øger du opløseligheden af fosfat. Det er helt absurd, og det der med, at den stiger, en ting er, at der ligesom er noget, og det er godt og sådan noget, men det bliver simpelthen, altså, så man skal forstå, at fosfor kan ikke erstatte sådan noget andet mineral. Og det vil sige, at når de miner løber tør, så skal vi ud og hente det fra altså, tyndere og tyndere sedimenter, man så må sige, altså lavere og lavere koncentrationer. Ikke? Så derfor er det bare det hotte mineral, og det er også det, der begrænser plantevæksten på langt de fleste tropiske jorder. Jeg tror, han var overrasket over det. Jeg tror, han var overrasket over, at nu stod 2 mennesker og hoppede helt op under taget. Altså, fuldstændig. Det er arbejde for. Festejar a vida, passando a chuva, lá e lá, a saudade não me toca. Vi står på en mere og mere solid base i retning af at forstå, at der sker en næringsstoffrigivelse. Vi bliver lidt klogere på, hvad det er for nogen. Og vi tør godt nu gå ud og prøve at teste, kan man sige, skridt 2, som er at gå ud i sådan nogle lidt mere virkelighedsnære, altså markforsøg. Når det er sådan helt afgørende kritisk at bevæge sig fra laboratorie, potteskala til marken, så er det fordi, at planterne oplever en helt anden virkelighed, når de står i et urtepot, hvor de har et meget begrænset jordvolumen i forhold til at gå ud i jorden, hvor de kan kompensere med stor rodvækst. Og det er klart, vi er jo ikke opfundet det her for at lave urtepotter, vi har opfundet det her for at dyrke land, altså for at forbedre landbruget. One way is just to spread, maybe a smaller dose, but with a higher frequency, just to spread on the surface. It's really sandy, eh? Yes. The clay content here, they say? No. None. None. Would be good to set up a plot trial like the one we saw. Also use some crops that you can suggest that should be more potentially solubilizing. I want to put in the lupine or something. We are using lupin in a way to solubilize phosphorus in other experiments, so it's interesting for us. And then a cash crop. Okay. Yeah. Okay, let's go home and plant some maize. Did you bring the rod flower? Markerne er større, ikke? Tukanerne er større. Bøfferne er større. Bøfferne er meget større. Tucano. Indtil nu har det gået over al forventning. De kan godt se, at de er nødt til at hele tiden udvikle deres praksis, og i særdeleshed det bæredygtige element i det. Alle steder, vi har været, der tror de jo på, at det virker og er interesseret i at have samarbejde. Nu er snart træt af at sige, at alt, hvad vi gør med det her gletsjermel, det er over al forventning, men det er faktisk overraskende.
For at planerne om markforsøg i Brasilien kan komme videre, skal der indhentes adskillige tons gletsjermel i Grønland. Der er også bud efter et stort parti gletsjermel fra en helt anden kant. Men Erik Rosing har flere gange arbejdet sammen med den verdensberømte kunstner Olafur Eliasson. Blandt andet om projektet Icewatch, hvor de udstillede grønlandsk indlandsis for at gøre opmærksom på klimaforandringerne. Da Olafur Eliasson hører om gletsjermelets særlige egenskaber, vil han gerne have det med på en stor udstilling i Versaillesparken. Der er en fontæne i parken, og midterfiguren, der står der, det er så frugtbarhedens gudinde. Med Olafur Eliasson så fået den her udmærkede idé at få fyldt fontænen op med, i stedet for vand, så skulle den være fyldt med gletsjermel. In France, the soil is very fertile because 15,000 years ago, the glacier cap in the Ice Age, it went through Europe. And this is why the soils are so fertile, because the glacier left all the minerals in the earth, which is why agriculture flourished, out of which the society grew. So this is actually the minerals or the vitamins, if you want, to reinstigate soils which has died out. Det var ret stor sådan en fontæne. Der skulle ikke bare sådan et par poser i, der skulle faktisk 200 tons til, for at det rigtig ville batte noget. Voilà. Bon, Michael, une belle prise. Une belle prise. Là, le corps parle. Le corps. Donc demain, faut nous dire si on continue comme ça. D'accord. Oui, pour elle, ça part comme ça. Og tænker, hvad foregår der her? Altså, du har et stort springvandsbassin, som bare er fuld af mudder. Det var virkelig interessant, det der med at få fortalt historien på en helt anden facon. It's a garden out of rock flower. And first of all, I think it's incredibly beautiful. It has an amazing color, and it has, when you look at it, clearly a substance that is a little bit undefinable. The garden, I think, addresses nature in a greater conversation. The garden is also about the relationship between man and nature. Idéer skal jo også leve og udvikle sig. Jeg har den her idé om at putte mudder fra Grønland ned til troperne, men på en eller anden måde er det jo en rigtig god ting at få den gjort forståelig, eller man kan se den for sig, få den gjort synlig.
I forskergruppen opstår ideen, at gletsjermelet kan gøre gavn, ikke bare i troperne, men også på økologiske marker i Danmark. Tommelfingerreglen er jo, at man må ikke bruge forarbejdede gødningsprodukter i økologisk produktion. Og derfor er der meget stor opmærksomhed på at få skaffet økologisk godkendte gødningsressourcer i Danmark, men altså globalt. Ikke? Og der kunne gletsjermel jo være et attraktivt produkt. Forventningerne er store, da det første danske markforsøg skal sættes i gang. Måske lidt for store. I dag er en dejlig dag. Vi skal starte markforsøg og have testet gletsjermel på en rigtig afgrøde. Vi skal teste den i spidskål, så det er super spændende at få gletsjermelet ud i marken og se, om nogle af de der effekter, som vi har set i laboratoriet, virker de også, når vi kommer ud på stor skala. Jeg har en sneskov der, og det er der temmelig store mængde, vi skal bringe ud. Jeg er glad for, at vi bruger vores køkkenvægt. Skal jeg nå på 6 kilo? Og det var lige rigtig spændende, tænkte jeg på. Ja, gletsjermel der. 6 kilo og 30 kilo. Ja. Vi skal bruge 8 hver. Det materiale, vi spreder ind, det har været Versailles og været udstivet. Jeg har haft spredt ud i springvand. Hvad sker det så? Så blev det til en stor mudderkage. Når vi er ved at sprede noget grundgødning, så kommer gletsjermelet oveni. En kålafgrøde fjerner temmelig mange næringsstoffer jo. Så sådan noget gletsjermel, der indeholder masser af næringsstoffer jo, og masser af mineraler, som vi mangler i landbruget. Det er en god komme ind der som en form for anden mineralsk gødningsstofskilde. Kålplanterne på den smalle forsøgsstribe er ved en fejl ikke plantet samtidig med landmandens øvrige kål. På grund af nogle fejl på gartneriet, så blev de plantet temmelig meget senere. Marken ved siden af er plantet en måned før. Planterne de har stået ret længe, før de blev plantet. Og så blev de lang og ranglet, og har derved også mistet noget af deres vitalitet og deres kraft. Og meningen har været, at planterne her har været de gamle. Så der er altid nogle fødselsvanskeligheder ved sådan et forsøg der. Men vi håber, at vi kan se nogle forskelle mellem de forskellige behandlinger med forskellige mængder gletsjermel. Marken ved siden af er jo øst for noget tid siden. Men vores parcel står selvfølgelig tilbage alene. Og det gør, at de kål, der er tilbage, de er jo blevet en magnet for alle skadedyr, der var i alle de andre kål. Så de flytter alle sammen herover. De er jo ikke dumme. De vil flytte straks over der, hvor der er noget at spise. De er angrebet af forskellige, det er snegle især. Kålmøl, kålsommerfugle, duer, jordlap og alt. Det er mange dyr. Vi er aldrig noget, der ligner et forsøg, som er under meget kontrolleret forhold. 0,16 og 0. Det kan det simpelthen ikke blive. Det er fandme mig. The cabbage experiment was riddled by so many problems, and not all of them seem to be unavoidable problems. I think the fact that they were planted so late and were completely infested with slugs makes it a very difficult trial to interpret anything from. Yeah, no, that's what I was wondering, if we have to conclude that the experiment was failed. I think I agree with you. Everything is just so different when it's planted a month too late. As far as I can see, it was money thrown out the window, basically. Well, that's too bad.
I think the last agenda point on the economy is something. This is the field that is available for us to install the experiment with the GRF. We were supposed to sow the plants and spread the GRF and sow the plants by this rain season. So the area was prepared, but because we are facing this delay, the grass start growing again. Ja, rigtig devagar. Vi sendte en vældig stor portion på nogle tons gletsjermel til Brasilien. Det skulle så strøs ud på den her mark. Alle verdens energikræfter begyndte at arbejde sammen imod os. Det tog en meget lang tid at få det toldbehandlet, og al den tid, der lå det på lager i havnen. Og da det endelig var frigivet, så var regntiden over fuldstændig forbi, og det var ikke nogen mening i at begynde at dyrke noget som helst nu, fordi nu var det i den sæson, hvor man ikke kunne dyrke noget. Næste sæson oprandt, men det viste sig så, at det her gletsjermel, det havde altså stået og været fugtigt og tørret og alt muligt andet, at det var blevet til en betonklods. It's kind of a stone. Yeah. It's very hard and I cannot crush it. Yeah, if we try to crush this by roller, I don't know how it will get back to a state of powder. We have to make sure that the grain size will be the same as the one that has been made the experiment inside the laboratory, inside of a greenhouse, and so on. Mm-hmm. Yeah, that's essential because we believe that one of the special properties of the GRF is that it has a really, really small grain size. But if we don't be able to apply the GRF in this very, very small size of the grain, we will miss this opportunity to see if the GRF will have this role in improving soil physical properties. The main problem now is to have the GRF crushed. The second problem is that we have to have the GRF crushed before the end of the rain season. Otherwise, we will have to wait again for the next rain season. We have to decide which processing route we are going to use. Kunne vi få det knust et sted, hvor de havde sådan en knusemaskine til at knuse stenen ned til pulver. It could be processed in regular mining machines. Dagen oprandt, hvor det skulle køre hen til knusemaskinen og blive knust. Men så var det altså så uheldigt, det er så næsten til at græde over, men nu der er jo ikke andet at gøre end at grine af det. Så var det så uheldigt, at den lastbil, som var udset til at skulle køre det, åbenbart så er brændstof rationeret. Den havde brugt sin kvote for i år. Jeg var meget benzin, den måtte købe den her lastbil. The next window to seed the plants will be by November. Altså grunden til, at vi laver det her projekt, det er jo fordi, at der faktisk har en vis hast at få løst en række globale problemer. Og man har jo også i forhold til fondsgiver og alt muligt, har man også et ansvar for at komme tilbage med nogle resultater. Man bruger mange penge og meget tid og meget energi på det her. Nu havde vi været i gang et par år allerede, uden at der var kommet en skyggen af noget som helst ud på markdelen. De bureaukratiske barrierer internt i Brasilien var så overvældende, at det simpelthen viste sig at være noget nær umuligt. Og jeg synes ikke, det var forsvarligt i hvert fald, at blive ved. Flere års ihærdig indsats for at få et samarbejde med Brasilien op at stå var spildt. Og det mislykkede kålforsøg på Fyn bragte heller ingen afklaring, om gletsjermelet rent faktisk virker på afgrøder i marken. Nye forsøg er sat i gang.
på vej over for at besøge et økologisk landbrug lige uden for Vojens, og hvor vi skal se på markforsøg. Det er faktisk første gang, jeg er over at se i markerne, så jeg glæder mig også meget til at se, hvordan det hele ser ud. Dejligt at være her. Nu tror jeg på, at det bliver et godt forsøg, når kartoflerne kommer. Ja, men det er sgu da super dejligt at se, at de er kommet op af jorden. Det er kartoffelmelsprodukt, man laver ud af det til fødevarer. Primært til mælkeerstatning. Nå, okay, ja. Økologisk mælkeerstatning. Ja. Nå, så gør vi jo ligefrem gavn for de små børn også. Vi vil gerne have hjælp fra Grønland, men det gør ingenting. Nej. Det vil være interessant, hvis der pludselig kommer landbrugshjælp fra Grønland. Jamen, nogle gange så er det sådan noget traditionelt, noget man lige skal tænke, og at det er det, der måske kan gøre forskel. Se her, der er sådan nogle små klumper, hvor det har klæbet jordknoldene sammen. Og det er jo så også noget, der er med til at øge forhåbningen om, at det har en effekt ud over det første år. At i løbet af den tid, hvor orme og alt muligt andet formodentlig arbejder ind i jorden, så er der sådan et reservoir, noget som ikke rigtig er aktiveret, måske det første år, og som så over tid bliver blandet ind i jorden. Det er en meget vigtig del af dokumentationen, det er selvfølgelig, hvor lang tid varer en behandling. Det er jo en væsentlig del af økonomien selvfølgelig. Om det er noget, der skal gøres hver år, eller hver 10. år, eller hvad det nu skal. Flere forskellige afgrøder bliver testet med gletsjermel. Det danske bryggeri Carlsberg etablerer en forsøgsmark med maltbyg. Godt skrive 61. Ja. Vi bruger jo maltbyg til vores øl. Det bliver så dyrket i steder, hvor det ikke kan lade sig gøre, i forhold til, hvor bryggerierne er. Hvad siger du der? Det var 60. 60. Vi har 3 behandlinger. Vi har en 0-behandling, en kontrol. En behandling, hvor den har fået gletsjermel, og så har vi et længere op, hvor den har fået dobbelt så meget gletsjermel. Det agronomiske og det forædlingsmæssige, man tilskriver per år, det er måske 1, hvis man er rigtig god, 2% per år. Så hvis man kan øge det her med 5%, så er det en enorm forøgelse. Jeg tager lige 55. 55. Det er 0-behandlingen, vi sidder i nu. Og den ser også måske lidt mere gullig ud. Hvis en plante mangler næring, så vil den gerne gennemføre sin livscyklus lidt hurtigere. For mig kunne det godt indikere, og det viser målingerne også et eller andet sted, at den er i hvert fald lidt mindre fyldig, fordi den mangler lidt noget næring. 43. Små puslespilsbrikker indikerer, at striben hernede i den her ende her, den har det knap så godt som det andet, som har fået gletsjermel. Det er sådan lidt, det er jo dejligt at se. Men man kan ikke høste med øjnene, man kan først høste, når man får det høstet med majetaskerne. Efter at samarbejdet med Brasilien gik i stå, bliver det nødvendigt at finde en anden samarbejdspartner i trupperne. Derfor involverer Minik Rosing en afrikansk forsker fra Universitetet i Ghana, Erik Opong Danso. Han er meget glad for planter. Why do you love plants? Plants are, it's very intriguing to study plants. What amazes me about plants is their intelligence. They're very clever. If water is limited, it knows how to adjust to survive. Adskillige tons gletsjermel bliver sendt til forsøgsstationen i Karte. We are doing some experiment with the glacial rock floor as a fertilizer to see how it affects the growth and yield of maize. It is the first time it's being tested on African soil. 61.7. Every week, we come and we measure first the plant height to see how the crop is growing. Then we measure the length of the leaf. Then we also measure the breadth to get the leaf area, which basically characterizes how the crop is doing in the field. Det er jo sådan klassisk, man tænker, bliver det nogensinde til noget derhenne i Afrika,
Der er jo gået nogle måneder, så skrev jeg og spurgte, hvordan det nu gik. Ja, det er jo for tidligt at sige. Vi har jo ikke høstet endnu, og skrev en sådan sætning, som når man har set det, så tænker man, nå, ja, okay. Men på baggrund af spektraldata, så kan vi se, at der er højere fotosyntetisk aktivitet i den del af marken, som har fået et gletsjermel, end den der ikke har. The instrument she's using is the rapid scan remote sensor equipment. So it scans the reflectances in the red and near infrared spectrum. And you can use this information for a lot of stuff. Erik Opong Danso viste sig at være et totalt fund af en agronom, som virkelig har effektiv greb om det her. We did a similar try in Denmark where they applied the rough at 50 tons per hectare. I'm expecting in positive that the effect of the rough law will be higher here with this our degraded tropical soils. Ulighed i verden bunder i den dårlige jord i troperne og subtroperne. Vi har meget presserende problemer med fødevarer til en voksende verdensbefolkning, der har brug for mad på bordet, og der kan gletsjermel jo være med til at sikre det. Det vil så også mindske uligheden i verden, som også er en væsentlig ting. Men så er der jo oven i det hele den miljøbelastning, som landbrug jo er alle vejen i verden. Hvis en af dem er jo, at vi bruger det meste af arealet i verden efterhånden til vores formål, og vi brænder regnskov af for at få det til jordbrug. Hvis vi kunne få mere afgrøde ud af mindre arealer, behøver vi ikke brænde mere regnskov af, og vi vil samtidig få et større fødevaregrundlag for verdens befolkning. Det her det er jo noget, hvor der er et potentiale, for det kan have en reel betydning. I think the potential is there. Most soils in Ghana, from the tropical regions, are somewhat degraded and highly weathered and degraded. So any green solution that doesn't pollute the soil but improve the fertility of these soils, it's a huge potential to sort of increase the production of food in not only in this environment but also Ghana in general, probably Africa as a whole. Undersøgelserne i Ghana fortsætter, og almindelige ghanesiske bønder skal snart få chancen for at teste det grønlandske gletsjermel. I Danmark er det blevet tid til at høste kartoffelmarken. Det er sgu en af dem, der har fået gletsjermel. De er lige lidt større. Men vores erfaring inden for kartofler, altså så vil det jo, det ved jeg ikke. Det kan være svært, men det kunne da være skønt, hvis vi fandt et eller andet vidundermiddel her. Det svinger fra den laveste, vi har, det er 67 kilo på en parcel, og den højeste, vi har, det er 112. Tendensen er måske til, at dem med gletsjermel, det er dem, der ligger i den høje ende. Og så er der et enkelt gentagelses, hvor det vender fuldstændig modsat. Så det er meget svært lige at sige, hvordan det ser ud. Gletsjermelet er ikke kun interessant, fordi det kan få planter til at vokse sig større. En vigtig egenskab er også, at gletsjermelet kan optage CO2, når det bliver spredt ud på marken. Gletsjermel det må også meget gerne kunne bidrage til at nedbringe, nu skal jeg lige se, hvor jeg kører hen her, det accelererende klimaforandringer, og der er nedbringning af CO2-indhold i atmosfæren jo en meget væsentlig faktor. Det er vigtigt at have dokumenteret, hvor meget CO2 gletsjermel bidrager til at tage ud af atmosfæren. Minik Rosing sætter flere undersøgelser i gang. Han får hjælp af jordbundsforskeren Christiana Ditzen. All right, so basically we're using these chambers to measure the amount of CO2 that are coming in and out of the system right here. If it looks good now, it's really good. Sagen er, at gletsjermelet reagerer med kulsyre på luften og tager kulstoffet ned, første omgang ned i jorden, siden eksporterer det gennem udsivning og så videre ud til havet, og så er vi forhåbentlig af med det for de næste 1000 år.
There are plots that have no rock flour, 10 tons per hectare, and 50 tons per hectare. We're looking at how much of the glacial rock flour that we have applied has dissolved. Basically, that process effectively takes up CO2. Målet med det her, det er at forstå, hvordan CO2-regnskabet er. Det kunne være både potentielt en del af økonomien, der bliver ved at blive opbygget en kulstoføkonomi, og det er også, er det forsvarligt, at vi sejler det fra Grønland til Afrika eller Sydamerika eller sådan noget. Hvis vi faktisk optager mere CO2, end vi udleder undervejs, så er det forsvarligt. Through some sort of basic chemical calculations, we can calculate the potential for how much CO2 that was able to take up. Obviously, the end goal of this would be to sort of enhance the uptake of CO2 in order to counteract climate change. På Fyn er Carlsbergs forsøgsmark klar til at blive høstet. Bare tage med, fordi så kan vi lige køre de der en række i hvert fald. Det skal vi have. Det bliver spændende at se og få vejet de her sække, om der er noget i det eller ej. Vi har lige taget nogle prøver ind på marken for at se, om der umiddelbart er noget mere udbytte at hente. Og den siger 5,7 kilo. Dyrket uden tilførsel af glycemid. Og en anden gentagelse siger 5,4. Og så her for den tredje gentagelse siger 5,6. Så det er i gennemsnit omkring 5,6 kilo. Hvis vi så derimod tager en, der har fået cirka 25 tons per hektar, så siger den 7,2 kilo. Og den siger næsten 4 kilo. Og her siger den 7 kilo. Så det er et snit på 7,2. Det er jo 20-25%. 28,5%. Ved mellem. Hold da op. Så tilførelse af glycemid. Det er helt vildt. Fantastisk. Det er helt vildt. Jeg har jo hele tiden tænkt, at hvis det nu faldt positivt ud, så ville man kunne sådan statistisk sandsynliggøre, at der var en effekt i et eller andet omfang. Men det er jo altså helt ud over enhver fatteevne, vil jeg sige. Selvfølgelig, hvis man giver en masse kunstgødning, så kan man også få udbyttet op. Men det her det er jo naturstof, og der er ikke noget forurening forbundet med at bruge det. Jeg synes, der er en lys fremtid for det her. Det er helt fantastisk glædeligt, overraskende. Og i særdeleshed overraskende. Lad os bare det tro. Det er helt vildt. Det er helt vildt. Det synes jeg sgu der. Jeg er så lidt chokeret faktisk, at det er så voldsomt. Det havde jeg ikke troet. Det havde jeg ikke. Verden ser lysere ud, og nu har vi ikke nogen bekymringer mere. Andet end alle mine penge og min telefon faldt på gulvet. Men det er også galt nok. Nu er vi nået langt nok til, at vi synes, at vi vil anbefale, at man starter en produktion af det her i Grønland. Alt, hvad vi har lært, har vi offentliggjort. Hvis man bare ser på det finkornede gletsjermel, så kommer der 1 milliard tons ud om året. De sidste 8.000 år er der også blevet lagt 1 milliard tons om året på dørtærsken. Helt konkret, hvor meget ligger der i en enkelt sø herinde i fjorden. Tog man bare det lettest tilgængelige dele på den her sø, så kunne man forbedre alle landbrugsjord i Afrika syd for Sahara med bare ud af den ene vandpyt derinde i fjorden. Vi har en ressource her i Grønland, der er så meget af den, at vi kan udnytte så meget, vi overhovedet kan komme af med, uden at bruge det op. Og så bedst af alt, det virker bedre, end man skulle have forventet.
der skal et dedikeret kommercielt projekt til at få det til at blive til realitet. Og det jeg så håber, der kommer ud af, at vi nu mødes her i dag, det er selvfølgelig, at nogle af alle jer lemmedaskere, der sidder her i salen og fiser den af, får hænderne op af lommen og starter med at lave noget kommercialisering af det her kletsamel, og selv bliver stinkende rige og samtidig gør resten af verden glade. Men det endte til samme sted, som vi har været hele tiden, nemlig med, at nogen uspecifikke nogen skal gøre noget, men ingen specifikke gjorde noget. Vi skulle ud og snakke med de rigtige landmænd, som ikke er et forsøgslandbrug, men som er faktiske landbrug, hvor folk arbejder, som afprøver kletsamel, og så hører vi deres erfaring med, om det overhovedet er praktisk for dem, og hvordan de vurderer potentialet for det i den virkelige verden. This is the Pramkasi village, and I'm working with this farmer. Welcome. Yeah, thank you. So they are coming to observe the site, see the site, and also speak to you about what you observed during the first experiment. You are all welcome. Thank you. Was there any difficulty in applying the rock flour? The picture just as an enemy. The picture just as an enemy. You know, now mark our brain. It's very interesting to see whether we are still going to have the effect. Yeah. Great. Today we are just coming to sow our maize. I think your field is ready. How did it go last season? Actually, we are not reviewing anyone. After so hot and no by no not a kassia. On have a Bruno Habans now on a stretching the beer. Control it. Are you happy? I'm very happy. I'm extremely happy. No, I think it's fantastic, and it's very interesting to see also how the whole structure is and the size of the fields and everything. No, it's very nice. Well, that's good. Very good. I think I'll go back in my safe haven. It's just, I'm very bad at heat, it turns out. The soils were depleted than the one in Denmark. When you just look at it, it looks so lush. Because basically all of the nutrients are in the plants. So there's so many. Yeah, so basically they just recycle very quickly. Like if a plant dies, it goes back into the soil, but the other plants take it up really quickly. Whereas in Denmark, you have more nutrients in the soil than you do in the plants. Which is sort of when you have like slash and burn agriculture. Yes. Like basically what they're doing, they're cutting the plants, burning them so the nutrients go into the soil. But then when you grow crops after a few seasons, you've taken it all away and then it's not fertile anymore. Right, yeah, so it's not really a sustainable solution. No. Yeah. Det er sindssygt varmt derude i markerne, og jeg kan ikke andet end at være fuldstændig imponeret over de mennesker, der går derude og arbejder, sådan rigtig arbejder, mens for en stakkels eskimo, der bare dapper rundt, der er det alt for varmt. Brunu dia ni na fifi. Na fifi sa no. Fifi na uchi minna chi kono. Na nsakraya sa afia sa ebam. Ba bia ye gu fet no. Eho na haba ne yakase. Na ebe bonso a ba bia fet no no. Ebo
akɛseɛ patwe paa wohu sɛ ɛmudu ma baako so a wohu sɛ aduane wɔ paa ɛyɛ ɛbɛtumi aboa akuafoɔ paa. From what we observed, it looks impressive. We think we are still going to have about 30% increase in the yield. Next time, more. I'm if I get media nakano. I'm a smash bro, senior much bro, baffle. Into your mum, baby. I ain't me find yet a great man, not great man. Basically, it's about finding a solution to hunger and malnutrition. The gap between the yield we can achieve and what we achieve now is so wide. So if we succeed, the raw floor succeed in bridging or closing the yield gap, then we are saving a lot of children from hunger, especially in the rural areas where food scarcity is a major problem. Eventually, it's about saving lives, you getting food on the table. Samuel Upianino, Brana, Menyan Chasa, the researchers, and I say, and you would be per se, omnium fertilizer be Obesofian. Imagine I'm supposed to Brubina, almost 80. Now, so children who say, Sir, I didn't a year papa, Nibia, Nibia, and you was asking no, Stradio most anymore. Now, all the can't will not buy no. We be trying to buy it, patchy pa. Am I yeah. Når man kommer i min høje alder, så tænker man, at jeg vil ikke blive ved med at stå her og vente på, at der sker noget. Så jeg indså til sidst, at det kommercielle projekt, det måtte jeg selv være med til at skabe. Man kan sige, at man kunne måske godt lave et firma, der kunne sælge noget til folk, der har potteplanter og alt muligt andet. Det er alt sammen fint, man kunne tjene nogle penge på det, men det er ikke derfor, vi gør det. Så derfor er det jo rigtig vigtigt, at når vi så får et produkt, så bliver det på en skala, hvor det faktisk gør en forskel, og det kræver, at man har nogle store aftagere. Jeg forestiller mig, at inden for de næste 10 år, så har vi en produktion af glæsermels jordbehandlingsmiddel i Grønland, som bliver eksporteret til verden. Man er nødt til at starte med de enkelte markeder, de enkelte vilkår osv., men man kan se i forhold til at presse på for at få den potentielt storskala effekt af selve fænomenet i forhold til fødevareproduktion, klima og naturbevarelse. Nu må vi altså i gang med det. Nu skal vi ikke have ret meget mere snak.